Hej Klaber. I dag der er det søndag dag. Den 17. november 2019 her. Klokken den er 9:09 her, 10 minutter over 9 om morgenen her. Det vi skal se her, der er to ting vi skal se. Dels så skal jeg lave en optagelse med, at jeg er i gang med at rode med mit komfur. Der skete det, at lige pludselig der er begyndt HF4-ladet at slå fra. Og når det gør det, så gør man det, at man slår grupperne fra, sikkerhedsgrupperne fra, og så sætter man HF4'en til igen, og så finder ud af, hvad for en gruppe det er. Så finder ud af, det var komfuret, det er det som regel komfuret eller en vaskemaskine. Den hedder F-maskine, Trimpler, et eller andet lort. Blå er nok 0, nu er jeg ikke helt sikker. Det er interne ledningsnet i et komfur. Det kan have hvilket som helst farve, det er lidt som en forstærker eller alt muligt andet. Det er skide ligegyldigt, hvad farven er der, for det er internt i det apparat. Men den kører, jeg vil tro, den har 2 kredse, den kogeplade. Den kører 2 gange 400 volt, eller kører 230 volt, så det afhænger på den her omskiftende står. Den står på et kører nok 230 volt på elerkredsen, og så kører den 400 volt på ben 6 eller på trin 6 hernede. Når vi kører 400, eller når den kører 400 volt nok, den står på trin 6. Det er meget skægt. Men det her det er den nye kogeplade, jeg simpelthen fik fat i. Først så skal vi lige se den gamle, den har vi herovre. Den er en Eko-kogeplade. Jeg synes, det er så utroligt lækkert, jeg kunne få fat i den. Det er simpelthen så fantastisk. Fordi jeg regner med, at man var nødt til at købe et nyt komfur. Den er simpelthen så gammel slidt, den her. Der sker så det, at de bliver jo, der går overgang i på et tidspunkt. Det er gammel lort, ikke? Og der går overgang, så er det bare en af facelederne, der rører ved jord, eller nullen, der rører ved jord, og så slår HF4 for. Ikke? Men Eko 2 kW, 400 volt, er det, eller 380 volt. Og der er så 4 tilslutninger på her. Dyt, står den der, ikke? Og det ene, det er, jeg vil tro, det er en inderkreds, og det andet, det er en yderkreds. Men hvis jeg måler med ohmmeter, så er der forbindelse mellem alle tre, og det kan også godt være, det er overgangen, der er i, nemlig, jeg ved sgu ikke. Men jeg har sammenligningsmålet med den nye, og der har jeg set ud på samme måde. Jeg ved ikke, det kan også være udtag på varmelænet. Det kan være, at der er noget, en tredjedel frem, det er til trin 1, og 2/3 frem, det er det til trin 2 eller andet lort. Men ja, det er utroligt lækkert, at jeg fik fat i lort. Den er som sagt sådan lavet med sådan en akseltappe i midten, og så er der 2 sideaksler her. Det er for, at lortet ikke drejer, når man sætter det i. For hvis den drejer, så vil det her tilslutninger komme over og røre ved jord, og så vil både sikring gå, og vi så man vil totalt overgang. Det var så utroligt fedt. Så fik jeg fat i lort. Det koster fandme kun 278 kroner. Den her, det er en Eko også. Den er noget nyere. Du kan se sådan helt rød og lækker der i midten der. Det er fordi, jeg har været så fræk. Jeg har sat en støvsuger, den bruger jo 1100 watt. Den har jeg sat i serie med den her rent 220-mæssigt. For den her afbrød her. Så har jeg sat den i serie med en gammel elpejs. Så man kører, så kører støvsugeren hurtigere. Helt ny og skøn. Den skal jeg have monteret i dag her. Og så har jeg simpelthen bare taget tilslutningsforbindelserne her. Jeg har simpelthen bare sat i rækkefølge her. Hvad rækkefølge lortet var tilsluttet. Jeg har ikke prøvet at sætte lortet til endnu. Jeg går ud fra, at den hedder ikke det samme på serienummeret. Men det er en Eko, og det er 2 kW, og det er 400 volt. Og jeg kan simpelthen ikke finde noget typenummer. Man slår bare lortet op, når det er 18 cm. Den er 18 cm i diameter. Ikke? Så det er simpelthen bare den. Jeg går jo ud fra, at den passer også med kanten og det hele. Og så skal man lige sørge for at gøre noget mere rent her, inden lortet kommer ned igen. Det er bare så skide lækkert, for jeg var pisse bange for, at jeg var nødt til at gå ud og købe et nyt komfur. Det er simpelthen så skønt, ikke? Og simpelthen bare, så kan man komme ind, vil du se lyset ned her. Så kan man bare komme ind og sætte lortet i, og så bare på med bagbeklædningen igen her. Og så skal man lige sørge for, at der er jordforbindelse. Lige måle, om der er jordforbindelse til den her bagefter også. Så, det var det, vi skulle se. Det vi også skal se, det er noget sjovt noget. Jeg har fået i forbindelse med sexlivet, fordi når man er ungkarl der, så har man sgu ikke rigtig til nogen at knippe. Eller det har man jo ikke. Så har jeg kraftigt med købt det der man kalder en sut. Den med de store patter der, den er ved at flække under armene der. Det er den der kæmpe patværket der. Prøv at se. Det er kraftigt med noget. Og du sindssygt, den anden, der står bare der. Det betyder ikke en skid for dem. Sådan er det at være ungkarl, ikke også? Der er ikke så meget kærlighed i det. Der er 6, og det er der 6. Ja, med 6.